Hej og velkommen til Lord Bender Lord Bender Eventyr episode 5, tror jeg det er. Og vi kommer i hvert fald ind til kampen lige her. Men vi skal lige se hans stats først. Det kan I godt nok ikke se, men hans stats er 62 i hurtighed og 75. Nej, det gider vi sgu ikke at gennemgå. Vi kommer bare ind til kampen lige her. Ja, hans hold kommer her. Prøv lige, vi gider ikke komme over sådan et godt hold igen. Det gør vi altså ikke. Så kommer vi ind til kampen. Se, han er et dårligt hold. 73. Sådan. Ja, tak. Det er faktisk et okay hold, men altså, vi kan stadig stå det med vores gode Bender. Sådan. Han har en bronzespiller, men hans forsvar og hans angriber, de er faktisk gode. Og lige Gerrard, han er bare elendig. Og så Smalling. Og så Walker og sådan noget. Og vi kommer i gang. Den skal vi vinde. På lige hvis vi taber den her, så er det fandme elendigt. Ja. Godt så. Nej! Hej her. Ja, der Bender. Kom nu. Bender. Nej, Bender. Kom igen. Tæt på. Jeg skal bare køre tættere på næste gang. Men det er der ikke noget at gøre ved. Ja, så har Bender. Bender. Bender, det skiller. Nej, Bender. Jeg vil lave skudfinten. Hætte. Få det væk. Oliver. Kom nu. Ja. Sådan. Bender. Nej, Bender. Kom nu. Nej, ja tak. Aflever ordentligt. Ja. Vel. Der. Få den op til Bender. Reus, vi tager. Ej, Reus. Sådan. Landen, aflever. Ja, der Bender, så er Bender der. Sådan, Bender, kom nu. Du holder dem. Bender! Kom, nej. Og jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til. Ja, Bender, nej! Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til, at jeg filmer bedre. Det er, fordi jeg har fået et kamerastativ i fødselsdagsgave, som jeg har i dag den 17. juni. Men nu skal vi ikke snakke mere om det. Nej. Sådan var en fælder, hvor det er vigtigt. Nej, men den er. Du må bare ikke score nu. Væk. Ja, tak. Vejnfælder. Og det kunne egentlig være sjovt at lave en Vejnfælder eventyr eller Vejnfælder adventure. Det ville være fedt. Nej, Bender. Få det væk. Så skal det bare op til Bender. Få det væk. Ja, det. Nej, Lewandowski. Hvorfor lavede jeg en høj bold? Bender. Få det væk. Ja, der Bender. Bender, skill. Ja, der Bender. Kom nu, Bender. Bender, score. Bender! Han er slet ikke lige så god, som han var i episode 4. Der var Bender altså bare klasse. Ikke stories. Sådan var en fælder. Nu må du stoppe dig, mand. Jeg tror lige, det var straf. Hvis han scorer nu, kæft, jeg bliver sur. Ja, der Reus. Væk. Nå, ja da. Så er det Gundogan. Ja tak.
Ja tak. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Nej, Gundogan! Hvad er der med dig? Du kunne ikke engang ramme havet. Du kunne ikke engang ramme havet med en bold. Nej, ikke Sturridge. Ikke Sturridge. Ja tak, Weinfeller! Nej, sådan. Godt lavet, Weinfeller. Sådan, få det væk. Kom så, Bender. Ja, der Bender. Du får den kontra. Sådan. Nej, Bender. Nej. Nej. Kom nu. Nej, få det væk. Få det væk. Så tog han overlæggeren. Ja tak. Lewandowski. Vi skal bare vinde den her. Nej. Ja tak. Væk med det. Ja tak. Kom nu. Sådan. Nej, Bent. No. For fanden, Bent. No. Ikke Sturridge. Ikke Sturridge. Ja tak. Kæft, Sturridge er elendig i den her kamp. Så er der frispark. Kom nu. Lad den der lup. Buk. Nej. Nej. Sturridge, få det væk fra Sturridge. Ja. Nej. Få det nu væk. Ja tak. Royce, du er hurtigere end ham. Ja, indover. Nej. Royce. Sådan, Lewandowski. Nej! At han redder den der. Nå, han har det målet.